Kender du den om Elhammer? Kender du den om Elhammer? Elhammer med sin flyver. Han fløj med den i 1906, hvis han der ikke lyver. 42 meter fløj han, noget af et eventyr. Lavede også til en motor, han var en rigtig god fyr. Men luftskibet ville ikke dreje lige meget, hvad de gjorde. Så de prøvede der igen, hovedet blev fuld af jord. Helikopteren kom i 1912, to propeller drejede, det hjalp det 100 fart. Det hjalp det 100 fart.